Hej, velkommen til den her video. I dag skal jeg til Spanien sammen med mine fætre. I kan se ham der. Jeg skal snart flyve i lufthavnen. Så er vi landet i lufthavnen. Vi skal altså i Spanien, Malaga, og nu skal vi køre til tog og taxa, og så er vi ved hotellet. Så jeg kommer til hotellet for noget tid siden. Jeg har lige været ude og bade. Skal jeg over og spise nu. Lækker mad. Så er vi kommet på stranden. Vi skal løbe en tur hele vejen dernede. Lige ude i kanten. What the fuck? Kom tilbage! Den er væk! Den er væk! Den er væk! Motherfucker! Surprise, motherfucker! Men det er kaffe. Så er det dag 2. Vi kommer til byen igen. Vi skal ned i det kolde vand. Kom. Det er koldt. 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 Så er vi i supermarkedet. Jeg købte Landen på her. den kan du godt bruge til det spanske slik, jo. Jeg venter lidt. Jeg har fået myggestik. Skal lige lægge en tilbage. Så har jeg 4 chokolade. Vi skal overbetale. Det er bare ild, det her. Det er bare så ild. Og vi skal over og finde sodavand. Billig sodavand. Sangria. Vi skal over og kigge på sodavand. Og hvad er det chips? Jeg har købt dem her. Han har købt dem. Så jeg til at købe nogle, der er meget lækre. Ej, jeg kom til at knække nogle af mine chips. Ej, det er en dårlig cola-stok. Ja, Vi skal have normal Coca-Cola, ikke? Det er sådan, det her, der er. Se, det er meget sjovt, at det koster 1 dåse. En dåse, det er godt nok billigt. Prøv at høre, det er meget klogere at spise vand, når du køber sødt. Ja, okay. Nå. Okay. Skal lige se, hvor billigt det her chokolade er. Billigt. Så er det sådan, at du kunne købe to gange. Så er det sådan, at du kunne Nej, men det er fordi, jeg har købt 2, hvor der er 2 pakker i, så det er 4 i alt.
til hotellet. Jeg tror, det er dag 6. Jeg har ikke filmet særlig meget, men jeg skal ned til et loppemarked. Marked lige om lidt sammen med hele familien, eller næsten al den her. Det er rigtig fedt. Jeg skal lige over til wifi-rummet. 29. Jeg siger 30. Ja, 30. Jeg siger 30. Stop videoen her og gæt, hvor mange grader. Vi kigger. Jo, vi når ikke at se det. Ja. 32 grader. 32 grader. 32 grader. Jeg sagde 29. Det er varmt. Jeg siger 30. Jeg siger 30. Det er, den står altså også lige i solen. 32 grader. Det er varmt. Jeg skal ned til loppemarkedet. Vi skal købe en masse skrammel. Ja. Der er indre marked. Åbenbart. Det er bare sådan en kæmpe plads. Frugter. Bananer. Bananer. Er vi enige om, det skal være her? Ja, okay. Det skal være Jeg er lige her. Lad os gå på den der lange sti der. Så nu går vi en tur i parken. Så går vi altså en tur på den gamle by. Så skal vi til den gamle by af en eller anden. Ja, fordi det var åbenbart deroppe, den er. Og hvis I har været Malaga, så skriv lige, vi har været Malaga nede i kommentaren, fordi det var vildt nice. Det var vildt nice. Så de skrev det. Så I må ligesom, hvor der har været her. Og så skal det være den. Okay, skal vi lave en konkurrence? Hvad? Ja. Den, der har været lige her på det her torv. Benal med, den er Malaga. Og de skal have et bevis, et billede, hvor de står på det her sted. Vinder 5 euro. 5 euro. Jeg siger 3 euro. Så vinder de 3 euro. Men der Af skal være mig. bevis, Af mig. og vi kan huske stedet. Ikke også? Men det skal være en, jeg kender. Fordi ellers så er det bare... Nej, det skal være 5. Det skal ikke være en eller anden random gammel mand, der sidder derude Ja. foran skærmen og siger, jeg har været der. Der skal være et selfie på. Det skal ikke bare være et billede af det, fordi det kan man finde på Google. Det er en klassekonkurrence. Eller fætter eller sådan noget. Men ikke jeg. Jeg har taget et billede der. Vi har været der. Nej. Men det er sådan Markedet er en gammel by. klassekonkurrence. Markedet er en gammel by. Så der er en, der kan vinde 3 euro. 3. Jeg snakker til Spanien. Det er sådan omkring 35-32. Ja. Det er mange penge. Vi er lidt. Der er mange penge til blandt men, selv. men det er lidt penge til blandt selv slik. Ja. Lidt Så- på vingummi og lidt chokolade der, ikke? Det kan man godt bruge. Ja. Og så den der campingvogn. Den er sej. Ej, det er bare en kamera. På den glatte i gang. Er ikke rigtigt? Ja. Men du kan ikke glide, det er bare... Prøv at glide. Og der kunne faktisk godt. Og det kan jeg også. Kom lige til. Okay, 7 plus 1. Fuerte aplauso para nuestro profesor, our mathematics teacher, Mike. Sí, yeah. Come on. Okay, venga otra vez. Again. Okay. Ole. Cada vez cuando nuestro toro pasa por debajo de la capa, todos juntos dicen fuerte. Ole. Så sidder vi i toget på vej hjem. Ja, det kan vi ikke godt lide. Ja, for at have stille. Ja. Hvorfor siger du kun ja? Ja. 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 Og så skal vi være via pige. Ja, fordi vi skal i lufthavnen. Skal vi være VIP's. Men Malaga i lufthavnen. Så I kan se nu, så er vi i Malaga. Så jeg ikke allerede ved det. Vi sidder i toget. Så skal vi over og drikke og spise i lufthavnen. Jeg skal have masser af cola. Jeg skal have masser af kakao. Og det er gratis.
Men først skal vi sidde i de lange tur. Hvad? Du er inde i fængsel. Men Vi kommer skal til vi lufthavnen, VIP? og nu skal vi op til VIP, nemlig. Oj, jeg vil i hvert fald. VIP. Og. Pi og. Vi ankommer nu, Markus. Jeg skal bare have masser af cola, jeg kan kende. Kig. Ja, det ser også ud. VIP. VIP. We are VIP. Vi skal over til VIP. Jeg skal over til noget mad. Faktisk mit hår sidder dårligt. Okay. Det hjælper ikke noget. Se, hvor har man set dit hår. Så er det vel bare grimt på det her. Du, vi går over og have noget, vi skal over og have noget kakao. Okay. Jeg skal gå der. Jeg er ikke så vild med det der. Vi kan lige se, hvor meget mad der er. Hvad er du ikke særlig vild med? Sidste gang jeg var der ikke så Mad? klam mad. Prøv at se, der er ikke noget mad, du kan lide, Magnus. Hvor der er. Og der er kiks. Lækkert. Nej, jeg tabte den. Jeg tabte min kiks, mor. Så må jeg løbe i. Sådan der.